Yes, kameraet er tør for strøm. Det her er altså, vi lige ved at komme til Oslo. Så klokken lidt over 10, så faktisk 24 timer siden. Fløj fra København. Så jeg vil stoppe det her kamera, det blinker strømmen, så jeg fortsætter, det var for sjov skyld at optage det her. Men 24 timer siden fløj jeg fra København Kastrup til Milano. Yes. Jeg tror ikke, vi når tilbage til København, fordi klokken er 22, så skulle der være sådan en meget sent fly. Klokken 11 eller sådan. Tror jeg ikke, der er. Så vi skal ned, at det er så Oslofjord. Det synes man flyver fra Kastrup, flyver bare op langs kysten til Norge. Nej, Sverige, og så op i fjorden her. Men nu er vi ikke så højt, nu er vi kun oppe i 3 km. Vi er ikke så højt. Vi så Oslo derop og Fornebu. Fornebu er ikke Fornebu, men Oslo Lufthavn ligger derop. Så Oslo ligger ned i bunden af fjorden her. Så om jeg gider ikke at klikke så meget, jeg er træt og sådan noget. Det var for sjov skyld, jeg gør det her. Så jeg sidder og klikket flere tusind gange i dag. Nu gider jeg så ikke mere, for nu klokken er så 10. Der har vi den. Oslo Gardermoen. Så men det tager lang tid, enten kommer ned og rundt, og så er 100 timer eller sådan noget. Så er lige så lang tid nærmest at bare komme ned her til lufthavnen, så man flyver nærmest ind og fra England. Så er 100 år. Så der er lang vej nu, for den flyver langsommere og langsommere, den længere den kommer ned, flyver den langsommere og langsommere. Skal den hele vejen rundt op, indflyvning og taxi ind og strække 100 år. Så Oslo by her. Gamle dage lå lufthavn Oslo Fornebu, lå dernede med min mus. Der er godt nok mange ører her.
så Oslo by. Det gamle Fornebu Lufthavn, der er ikke nogen lufthavn der mere. Og Lystbåd Havn, de har mange penge deroppe i Norge. Så de har med store lækre både der. Med dyre hus. Det er sikkert dem, der ligger ud til fjorden, der koster allermest, ligesom strandvejsvilla. Dem, der ligger der, for eksempel. De hus, der ligger hernede, koster sikkert en formue. Men det gør alle bygninger her, koster mange penge. Så det er fint nok. Jeg har sådan nogle flyselskaber som Ryanair, som prøver at holde prisen nede på flybilletter, så alle har råd til at flyve. Alle har råd til at flyve for 1000 kroner. Dem, som ikke synes, Ryanair er så fint, men de kan så bare flyve med SAS og British Airways og alle de der dyre. Og så betale 3-4-5.000. Så det er jo så småpenge for sådan nogle mennesker. Det kan de jo bare tage de flyselskaber. De fine, gamle, dyre. Så hold sig væk fra det her. Men skal der ikke brokke sig, så kan man betale 500 kroner for en flybillet Oslo til Stansted. Der er et eller andet, der er galt, der er lige kaffe, der er lunken eller en åndssvæg. De betaler 10 gange mindre på flybilletten, og så forventer at få samme service, det får man altså ikke. Så jeg tror ikke, vi når videre til København, så skulle der lige være klokken 9:15, så skulle der lige være sådan en meget sen en. Klokken 10:45, så tror jeg ikke, de flyver så sent. Thank you.
Nej, det gang jeg fløj, der gik man bare ud i lufthavnen, og så købte man en billet der. Tog bare en taxa ud til lufthavnen, og så gik man hen til billetlugen, hvor de havde, så købte en kontant. Så fik man sådan en flybillet. Det havde man for 30 år siden. Der havde man kun de penge, man nogle gange havde på sig i lommen der, og i sin pung. Hvis man ikke lige havde sådan et kreditkort. Så alle dem, der rejste for 30-40 år siden, Interrail og sådan noget, de havde jo alle deres penge i kontanter. Deres pung og sådan noget, så sådan nogle rejsechecks måske. Så havde man altså ikke Mastercard og Visa-kort og sådan noget. Ikke normale mennesker. Sådan i Oslo. Så taxier den ind. Nej, jeg synes den er meget godt lavet. Det er meget godt lavet. Det er over hele verden jo. Så man har set, der skulle være et fly til Kastrup. Oslo. Klokken 22:20. Der er der. Oslo, København. Kan vi lige nappe den? Der er lige en der klokken 22:00. Så hurtigt kan man altså ikke skifte.